Det er den 10. juli 2020, og vi er på en lille tur omkring havnen med en guide fra Danmarks Industrimuseum i Horsens. Og det er herfra, vi starter turen. Vi går ned mod havnen mod Jan Trøjborgs plads med skulpturen Mermaid Wannabe. Undervejs ser vi, at der allerede er kø ved havnebadet. På Jan Trøjborgs plads foran det gamle havnemesterkontor fortæller guiden om havnens opståen med støtte fra datidens rige købmænd, blandt andet Ove Guldberg, Niels Gylling, Anders Kruse med flere. På pakhuset er der opsat en mindeplade for disse driftige Horsensborgere. Den nye toldbod, tegnet af arkitekt Harald Kampmann, ligger hvor den gamle lå. Den gamle blev flyttet sten for sten og genopført på nabogrunden og brugt til blandt andet varmestue for havnearbejderne. Nu er der restaurant Dolly i bygningen. Et kig ind i gården til toldboden, som i dag ejes af bestsellers grundlægger og bruges til kontorformål. Her på denne plads lå oprindeligt den gamle oprindelige toldbod Dollys. Da Horsens var Åhavn, sejlede prammene helt ind i Bygholm Å, og varerne kunne hejses direkte fra prammene og op i pakhusene, som lå langs kajen. Al trafik langs havnen gik igennem porten her ved pakhuset. Vi når til kirkegyde og kigger op mod klosterkirken. Senere når vi hen til endnu en port, hvor vi får lov til at gå ind, og sikken baggård, hvor hyggelig og velholdt det er. Turen tilbage til Industrimuseet går gennem Stjerneholmsgade, hvor vi lige kigger på et gavlmaleri, og så siger vi tak for turen til Industrimuseet.